Er det en Nintendo 10, eller hvad? Det er det mega smarte, men altid lader controlleren stort set med sådan den her. Skal vi altså, jeg har faktisk gamet det her lidt. De der gamle OG-spil. Det er faktisk kæmpe grind. Det er fucking sygt godt. Man kan bare vælge sådan totalt mange gamle Nintendo-spil herinde. Prøv at se, der er alt muligt sygt her. Der er Donkey Kong, og der er Super Mario Bros. Altså, jeg tror, jeg har spillet så meget af det her Super Mario Bros. De slet ikke fatter det. Min halvstorbror, han købte sådan en Nintendo NES. Og så havde han det på den her helt store, tykke disk. Og så havde man den lille lortcontroller. Problemet var på den helt originale. Jeg havde den også til Game Boy, men på den helt originale, der kunne du ikke gemme det. Du kunne ikke gemme det, du spillede. Så du er nødt til at gennemføre hele spillet i et hug. Ellers så skulle du lade den stå tændt, fordi der var ikke noget, der hed RAM dengang. Så tænkte jeg, så den havde ikke noget... RAM var der. Nej. Der var ikke noget, der hed hukommelse. Så den kunne ikke gemme det, du gør. Den kan kun læse det, du sådan, det der er på spillet. Åh, det er OG, det er det, mener jeg. Ja, det er godt spil, det her, mand. Hvad er der her i? Så er man lige fucking genial her engang. Bang! Hvordan henter du alle de spil? Hvis man har en Nintendo Switch Online, eller betaler... Øj! Hvis man betaler for Switch Online. Så får man faktisk det her gratis. Koster sådan 150 om året for Switch Online. Men så kan man streame spillene her. Og det er gratis, og du kan streame NES-spil, du kan streame Nintendo 64. Game Boy-spil. Altså, det er vildt alle fucking spil. Pushing P. Kan man komme herned i? Kan man ikke. Ja, nostalgi med de der 64 megabyte memory card til PlayStation 2, er det ikke rigtigt? Hold kæft, man skal også bare have nogle rige forældre, hvis man fik det der helt store SD-kort. Eller memory card. Hvilken mousespil er det? Det er Super Mario Bros. 3. Hvor mange har ikke spillet der på Gameboy-chat? Dengang livet var simpelt. Prøv lige at overveje chat. Det største problem, jeg havde i livet, det var, når pædagogerne tog jeres Gameboy, fordi de følte, de brugte den for tit. Men I sad og grindede det her fucking så meget. Og man gik efter altid, og man ledte efter easter eggs på YouTube, og alt muligt til, hvordan man sådan kunne skip levels og lave alt muligt sygt. Pushing P. Væk! Den løb væk. Nej! Bro, de baitet der. Woo! So bad. Bedre end Warzone. Det skulle da fucking hyggeligt, det her chat. Og der er en med boomerang, mand. Ham kan jeg sgu godt huske. Fuck, mund. Men kan jeg gøre sådan her? Nej, der var ikke noget. Åh, kan man gøre sådan her? Væk! Hvad? Hvorfor? Kan man ikke sådan en slide? Jo, det kunne man sgu da godt! Lol, nej! Ram mig! Nej! Pis. Fucking slide cancel det chat. Det er også fordi, jeg styrer på de forkerte. Det er fordi, jeg styrer på de der... Man kan styre på joystick, nemlig. Det skal man lade være med. Man skal styre på de der knapper der. For der var ikke joystick på Gameboy dengang jo. Der var også bare knapper enten, så altså, der er ikke noget at justere efter jo. Det er farmer. Der var ikke noget at justere efter dengang jo, i forhold til sådan, altså. Enten er det frem, eller så er det tilbage. Der var ikke sådan noget hårdhed at justere. Jeg ved ikke, om det er spillet, der bugger, siden der kommer lidt ud i siden der. Du spillede også bare kader dengang. Ja, det kan man også. Han er tændt for min Wii! Er det midten, vi tager? Jeg har faktisk en blad til, når man skulle pushe sit memory card. Line up the pictures and get a price. Det føler jeg ikke, jeg kan det her. Jeg ved ikke lige. Jeg ved ikke, hvordan man skal time det. So bad. For helvede! Der kom bare sådan en fucking lava cum shot ud af ingenting. Ja. Yeah. Speedrunning kursus, mand. Så. Så nu. Get fucked! Get fucked! Get fucked! Holy. Speedrunning chat. Nipt clap.
Fuck med det OG chat. Jeg skulle lige forestille mig, at jeg skulle sidde i 2022 med 57 viewers på Mario. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Mario skulle da grineren. Kæmpe spil. Jeg spiller alle mine strømme på at spille Mario Kart. Mario! Er du tændt for min Wii? Gaffel Kart Mario Kart. Jeg skal lige lære at bruge de andre controls. Kæft nogle bangers, mand. Det skal jeg bare have. Hvad er det hernede? Flip over any two cards and see if they match. And only miss twice. Fuck, jeg smøffet. Literally wallhacking. Hvad sker der her? Oh, it's terrible. The king has been transformed. Please find the magic wand, so we can change him back. What the dog doing? Åh, chat, man kan... Kan I ikke huske det her? Kæft, den kan man godt huske, den her. Altså, hvad er det ham her, når han skyder med ild? Fuck, kan man bruge det til? Woof. Hvad gør jeg her? Hvad gør jeg her? Jeg føler ikke, jeg kan hoppe om på ham. Så. Hvad var det? Altså, man kan sige, at mig og Super Mario, vi er meget til fælles, udover at jeg bare er lille. Og når jeg spiser svampe, så bliver jeg ikke høj, og så bliver jeg bare skæv. Okay. Thank heaven, I'm back to my old star. Yo, love letter fra Princess Peach. Hårdt, jeg godt smash. If you see any ghost, be careful. They will give chase if you turn away. I have enclosed a jewel that helps you protect you. Fight. Yo, den verden her kan jeg godt huske. Down. Jeg havde faktisk, der er sådan en genvej fra verden 1. Kan du komme hele vejen over til den sidste verden? På en eller anden måde. Jeg kan fandme ikke huske, hvordan det er. Det er sådan en easter egg. Men nok kæft, jeg brugte mange gange. Hvad fanden, mand? Åh, det er det her verden med kviksand og sådan noget. Kraftedme, mand. Jeg vil blive debatet der. Fuck af med dig, mand. Fuck det. Bro. Get fucked, Bozo. Ej, Ensi. Jeg føler, jeg skal herinde. Kan man samle skildpaddeskjoldene op? Du skal bare trykke og hoppe ned. Nej, for du kan ikke bare... kan du ikke? Jeg tror ikke, man kan stemme kasser nedad, chat. Line up the pictures. Okay, hvad prøver vi? Det var bare hovedet, jeg trykkede på. Nej. Jeg ramte ham jo ikke engang. Altså, han var ikke engang op. Fuck, jeg svømmer crawl, mand. Okay, chat, hvad er også for, at vi lige kører hele spillet igennem i dag? Der er jo kun 8 levels. Det føler jeg godt, vi kan. Jeg har fandme kørt det igennem mange gange, bare sådan i et hug. Også bare vildt, han bare giver mig en trykker på den måde der. Get fucked, Bozo. Ej! Hvad? Jeg føler ikke, jeg kan træde på den ham der skildpadden der. What now? Speedrun battle mod Nicky Topgaard. Vi vil køre DJ-pool i dag, bro. Vi spiller Mario. Fokuser på grinden. Der spøgelse der igen. V
Væk. Endnu en. Fuck. Fuck. A big fuck, fuck, fuck. Så, så, så er der, så er der sted, så er der sted. Piss! Kraft, at vi lige kom så langt, mand.